Notice, sorry, we are closed to public production crew only. Det betyder, at kun dem, der arbejder med Robinson-ekspeditionen, må være herinde. Der kommer en del turister på Bizarre, som øen her hedder, og de skal egentlig holde sig væk, fordi der er op til 250 mennesker samlet, som alle sammen arbejder med det samme, nemlig ekspeditionen. Vi har Holland, som laver det, vi har Norge, og så har vi en masse belgier, som hjælper hollænderne. Jeg forstår faktisk ikke, hvorfor, men sådan er det. De holder meget af hinanden, åbenbart. Men det her, det er Coconut, som er det resort, alle produktionsfolkene bor på. Det er sådan okay hytter, som er på pæle, fordi der er masser af slanger herude. Vi er jo sådan set i junglen, som begynder lige efter stranden, den holder op. Der er et væld af kakalakker, det skal jeg vise jer lidt senere, når vi skal ind og besøge min hytte. Men det vigtigste først er vores lille swimmingpool herovre, som ved Gud ikke er særlig imponerende, men den er våd. Det er jo sådan her i Malaysia, vi har været der 35-40 grader, så vandet det bliver meget varmt. Og de der bakterier, de vokser simpelthen så hurtigt. Så det der vand, det er simpelthen så ulækkert. Jeg går måske i vandet en gang om året, og resten det foregår nede i havet dernede, fordi der er sådan lidt mere udskiftning i det. Ikke? Men altså det her, det, vi kalder det blå kontor. Gæt selv hvorfor. Der er en del møder, som finder sted her. Når der er et eller andet ude på øen, som går galt eller går godt, så beslutter vi her under rimelige behagelige former, hvordan vi griber næste skridt an. Så det blå kontor, det er et meget, meget vigtigt sted. Og så det, der for mange er det allervigtigste på hele resortet, det er vores restaurant, som er ganske udmærket. Der er lidt malaysiske specialiteter. Nu skal jeg vise jer, hvad der er at gøre med. Her har vi de flinke mennesker, som passer godt på os, sørger for, at alt kører, som det skal. Meget, meget fine og venlige. Det er syvende gang, jeg er her. Jeg har endnu ikke lært at sige goddag på malaysisk. Det siger mere om mig, end det siger om noget som helst andet. Her har vi buffeten, så man møder simpelthen op her. Tager en tallerken, vasker sine hænder først selvfølgelig. På sådan et sted her med 250 mennesker, hvis der er en, der har nogle bakterier, som man ikke skal have, og så man går over og piller ved den her buffet, så er der 200 mennesker, som bliver syge i morgen. Det har vi faktisk oplevet et par gange. Det er ikke så behageligt. Tager man lidt juice. Ingen alkohol selvfølgelig, fordi vi er på arbejde. Og så sætter man sig ned og kigger ud over det sydkinesiske øhav. Og så tænker man, at livet det er godt nok hårdt. Nu skal vi se min hytte. Den er et stykke vej her væk. Det her er det ene af to resorts. Det her er som sagt Coconut, og så er der et andet resort over ved siden af, som hedder Asiania. Der gemmer centralproduktionen, eller OB Cruiser. Det er dem, som sørger for, når der er øråd og når der er konkurrencer, at det bliver filmet. Så der er sådan 8-10 kameraer på, hver gang vi laver noget af det store. Men nu nærmer vi os dansker rundkredsen. Der er sådan et meget godt lille hyggeområde her. Og der plejer faktisk at være et badmintonnet ude midt i det hele, men det, jeg ved ikke, der er nogen, der har haft det sjovt i nat, så det er i hvert fald blevet pillet ned. Heldigvis hørte jeg ikke det. Her har vi vores redaktør til at bo. Nu kan se, der er masser af billeder af deltagere. Nogle er på vej ud, nogle er på vej ind. Der er masser af hemmeligheder der, så deltagerne må aldrig, uanset hvor syge de er eller hvad, må aldrig komme i nærheden af det her, fordi der er alt, hvad der er hemmeligt. Så det er meget, meget vigtigt. Her kan man se, der er vores props manager her. Og det er alle de der ting, man skal bruge. Stemmesedler og små konkurrencer bliver lavet her. Og her bor jeg, så det er derfor, der er sat flag op, så man kan se, at det er verden, der bor her, synes jeg selv, meget, meget pænt. Og så er der lys til, når vi holder møde her om aftenen. Der har vi så masse stole, og så sidder man og kigger op på redaktøren og producenten. Og her bor ekspeditionslederen. Jeg har ryddet op, fordi I skulle komme i dag og kigge. Jeg er ikke noget ordensmenneske, det må jeg erkende. Og der er ikke, altså der er jo ikke, der er simpelthen ikke meget ved det her. Det kan nærmest ikke være. Jeg ved ikke, om vi er på et stjerne, måske halvanden stjerne. Mere kan vi nok ikke få det til. Der er et garderobeskab. Der er et badeværelse på størrelse med en halv telefonboks. Og ellers så har jeg det der, noget af det vigtigste. Det er multi-insect killer. Jeg har haft en kakalak gående her, siden jeg flyttede ind. Og det kan jeg sådan set godt leve med, men den er blevet lidt provokerende på det seneste. Så i går der fik den altså lige med sprøjten. Jeg er meget imod, at man slår de her insekter og dyr ihjel her, men det kan også blive for irriterende. Den skulle være blevet væk fra min hytte. Men ellers så er vi forskånet for det meste. Der er et par stykker, som har oplevet slanger inde i deres hytte, hvilket jo er ubehageligt. Men ofte så er det ikke giftslanger, så går det nok det hele alligevel. Jeg har et væld af ørepropper,
Fordi der er en farlig larm fra den der aircondition, som jeg er nødt til at have kørende hver nat, for ellers så altså bliver det simpelthen for varmt, og ligger man og kampsveder ned. Så ørepropper i, og så går det hele. Det her, det er det vigtigste. Det har jeg med hjemmefra. En kaffemaskine, så jeg kan lave espresso. Det gør jeg 8-10 gange om dagen. Jeg er total kaffeholic, eller hvad man kalder det. Så det er ikke det store, men det er her, jeg bor.